er godt. Kan du høre? Og så en dejlig ro, når man skal sove. Videokameraet lige på. Hov, har I fået... Ja. Hej. Jeg får snart til. Enest. Ja, jeg skal lige sådan holde den over. Så holder mormor også med halsen på dig. Ja, det er nej, det er hyggeligt. Ja. Hvad så? Hvad så? Kan ikke se så lidt væk nu? Nej, det skal ikke. Det er det, der skal det der. Ja. Hanne. Træet. Gustav? Gustav, prøv at se derovre. Prøv at se derovre. Så jeg vil gerne sætte sig på nummeret. Det gør han. Ja, du er dygtig på din egen måde, ikke? Ja. Nu får du svømme. Nå, du er dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja. Så skal jeg have mig lidt i morgen. Ja. Gustav, når vi så kommer hjem en gang i nat, så er du stadig går op. Fordi Nej, jeg har ikke nok ikke kommet og vi har bare hygget os så med sat musik og... Nej, så er der ikke nogen, der sidder og leger med ham. Så vil vi jo sidde her til stille, og så skal jeg nok komme ind og sove. Ja, du skal nok få din flex. Kom ind og sove, vel? Ikke? Men, ja. Ja. Er det Bamse? Har du set Bamse? Bamse? Ja. Bamse og kylling. Kylling er bare lige stegt ud i gryden med karry i. Ja. Ja. Ja, nu kan du godt begynde. Ja, var. Altså, du kan godt begynde at køre lige en lille smule ned nu, hver gang. Ja, 10 år 9. Ej, så skal han til. Ja. Som han elsker. Skal jeg have en mulighed, det så, eller hvad? Det skal jeg. Nej, vil du ikke bare have med ind? Skal du sove godt, ven? Yes. Godnat, sov godt. Godnat. En udlejning, man har, men sådan var det jo, at man ikke kunne ikke få andet. Der var jo ikke sådan lige måde at rende rundt, men det er jo, den skal afleveres jo i standsat. Det er altid nemmere, eller? Skal det her også? Skal det også det? Ja, okay. Jeg tror, det koster rigtig mange penge. Ja. Det er ikke os. Jo, vi skal jo så hjælpes med det jo, ikke? Og I skal jo hele sommerdagen. Men jeg har så heldigvis taget billeder af alt, som vi så ud, før vi flyttede ind. Ja. Det er begrænset, at vi har noget ødelæggende, vi flytter ud. Og hvis I kan overtage den, det rejste jeg opfølger, så det er okay. Eller vi ikke, og det er jo det, der koster. Ja. Altså. Fordi det er jo sådan, at hver gang du flytter ind, så kommer du også ind til helt nyt malede vægge og sådan. Man kan se de andre gulve, de er bare Ja, det er super flotte. så det vil vi jo også, hvis vi overtager lejemålet, så vil vi også overtage den stand. Så vil jeg også helt komme ud og male og så det ned igen og sådan noget. Fordi så kan man sige, så starter vi jo på en frisk, og så bliver vi vurderet efter det. Ja.
Altså, det er jo helt ødelagt, eller det er virkelig grimt ud. Men der er lidt nemmere, når det er med boligforeningen, fordi så er der en istandsættelseskonto, der står og summer op, ligesom med Poul. Men det skulle da faktisk også være her. Ja. Nå, ja, for jeg er jo ikke inde i Haderslevgade. Det er jo sådan en ren, altså der er jo ikke... Så kan jeg bare det positum. Ja, der er kontrakt selvfølgelig. Ja, ja. Jeg mener nemlig, jeg spurgte Mikkel der i starten. Hvad med sådan noget, som har fået slippet i gulv? Er det noget, du tror, de vil gøre? For jeg synes jo virkelig, det var godt. Nu siger jeg troede ikke, at det var ikke sikkert, at de selv måtte gøre det. Så kunne det godt være, at der var en af deres, der skulle ud og gøre det. Ja. Men der var jo en istandsættelseskonto. Ja. Og så tænker jeg, at det kunne godt være muligt at høre for meget til folk, som først snakker med Mikkel selvfølgelig. Så får de lade, for der er også bare det gangen, som er helt løs. Ja, det der ude med, der går søger, det tror jeg. Men det er jo ikke sammen viseverden nu, vel? Jo, han hørte jeg også. Men han sagde, at jeg skulle ringe til ham der igen, som altid sidder med. Nå, ja, det er lidt også svært inden, det er sådan noget. Kan vi ikke få en mailadresse i stedet for? Ja. Jo. Ja, for nu sådan som det som hvad hedder det, Søren, der flytter over i det lille rækkehus over i Tits nu, sammen med Maria, altså Lejes. Der er jo også penge på kontoen, så de er også været nede og købt maling nede i sådan nogle af de der malerforretninger, som det hører ind under det her også, og så slæber de afsted med det her. Det gjorde far på farmor også, alt det standsættelse lige på nær gulvslisning, det kunne han ikke få til, fordi det er så egen slitage, men resten, det er... Nå, så er du ikke foran nu. Det er lige godt ved det her. Der er lige sådan en der på, så jeg ikke kan gøre noget. Gustav? Hej Gustav. Hej Gustav. Hej. Power. Skal du have mamma? Mamma? Skal du? Hej, Gustav. Hej, Gustav. Gustav. Kan du da? Hej, er du på film? Gustav. Gustav. Gustav.
hvad så? Hej. Han ligger oven på biskeritet. Kan man tage det ned i vendinger? Dygtig! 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 Ja, det er flot. Det er flot, skat. Men det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvad? Jeg sidder på kanten af tæppet, jeg kan ikke få nogen sådan noget med. Det kan han altså ikke generelt, når han sidder sådan der. Jamen, jo, det. Ja, men det Flyt, kom frem, Gustav. Ja. Ja. Nej. Ja, det er den lille. Den lille ven, ikke? Lille skildpadde. Nej, skat, du kommer med mossen. Det kommer med rumpe. Rumpe. Tak. Værsgo. Hvorfor den igen? Hvorfor den der latte? Nej, det er fint. Nej. Det er så simpelthen, jeg skal forstå, at du er så dygtig til at vide, hvad det er. Du smidt til fotograferne. Kan du se ham nu? Det går stærkt nu, mand. Han rejser sig sgu snart op, han gør. Ja, det gør han. Altså, det gør han, hvis han kommer hen til noget, så vil han rejse sig op. Du er så dygtig. Du er så dygtig, lille mus. Ja, ja. Så du springe kravlested i år. Jeg tror, han gør. Det bliver kun til det der. Jeg tror sikkert. Der er ikke nogen filmus, der er til dig, lille mus. Ja, det var sådan nogle brugspladser.
store klodsede bevægelser med at holde op her hurtigt. Jeg tror, jeg bare tror det. Ja, det er dejligt, ikke?